Velkommen til. I dag skal vi snakke om Obey. Det er det, vi skal. Og lidt om manden bag. Kunstneren Shepard Fairey. Shepard Fairey? Ja. Obey og Shepard Fairey. Og grund til, at vi skal det er fordi, at her i starten af den her sæson, får vi et nyt gammelt brand ind. Et nyt brand ind i butikkerne. Og gæt en gang. Og det er jo så Obey. Vi har haft brandet før, men det vil være en del år siden. Ja. Og nu er det ved at være tid igen, fordi vi synes, at deres kollektion er pisse nice. Ja. Så det skal I bare glæde jer til. I løbet af den her video vil der lige poppe lidt billeder op af de varer, der er købt her til foråret. Og forhåbentlig, eller varerne alt andet, når den her video udkommer, så vi lægger også et link under videoen, så man kan komme ind og shoppe dem. Og ellers så kan I selvfølgelig tage forbi vores butikker og købe varerne der. Yes! Træk vejret, Bjørn. Hvis vi skal starte med manden bag. Lad os gøre det. Shepard Fairey. Shepard Fairey, som er en kunstner. Ja. Der laver sådan lidt pop art. Ja, han ser egentlig sig selv som både fine artist, som er måske det, man vil oversætte direkte til en form for anerkendt kunstner, men også som pop artist, som street artist og som en form for aktivist. Der er meget af hans kunst, der har et meget politisk præget budskab i mange forskellige retninger, alt fra race og kønslighed til miljø og det finansielle økonomiske sammenhænge, og han er en mand med mange meninger, der kommer til udtryk i hans kunst. Han er egentlig oprindeligt uddannet grafisk designer, og efterfølgende har han så en bachelor i fine arts fra Rhode Island School of Design, hvor han blev færdig i 1988. Mange af de her kunstværker, de mindes meget om hinanden, så det, altså, jeg vil sige, det her, det siger meget om den sådan tilgang, han har til det. Ja. I forhold til looket i hvert fald, ikke? Man kan godt se i mange af hans udtryk også, at han har den her grafiske baggrund. Og en af de sådan mest kendte af alle, det er også noget, vi har omtalt tidligere. Mm-hmm. Det er den, der hedder Obey the Giant. Yes. Som der er et lille halvt billede af hernede i hjørnet. Også et lidt større billede der. Som jo var på et tidligere Digis Obey collab, vi havde sidste år. Og som nok er en af de sådan mest populære print, der også er på Obey-tøjet. Ja, det kan være, at vi lige skal knytte en kommentar til det logo. Det skal vi helt sikkert. Ja, det er jo noget af det første grafiske arbejde, han laver, og måske også noget af det, han starter med at blive mest kendt på, Shepard. Og det er i virkeligheden, at det er en wrestler, der hedder Andre, som blev kaldt Andre the Giant, hvis ansigt han har kopieret fra et avisudklip, og så har gjort til både nogle stencils, han har kunne sprøjte på, og lavet det til klistermærker, og han har lavet det til alle mulige forskellige sådan, muligheder for replika af det her ansigt. Og det ender så med, at Andres familie faktisk sagsøger Shepard for at have kommercialiseret på ham. Og han ændrer derfor så Andre til ordlyden Obey the Giant, som sådan lidt en sjov kommentar til, at han må nok hellere føje sig og ligesom følge rettens vej, og derfor obey, men ordlyden passer også meget godt ind i hans lidt aktivistiske tilgang til tingene. Ja. Så selve Andres ansigt bliver egentlig lidt symbolet på hele Shepards tilgang til det at skulle skabe et brand. Ja. Nogle af de styles, vi også har købt her til foråret, der vil man også kunne se det her ansigt gå igen på nogle af dem. Men det er nok blevet meget mere nedtonet, end da vi havde brandet sidst. Hvor at meget af det, vi havde sidst, var meget print, hvor det her ansigt var tydeligt i alle mulige forskellige afskygninger. Ikke? Ja. Men der er meget mere forskelligt den her gang, som gør, at kollektionen er lidt mere en helhed. Ja, mere klassisk streetwear. Altså, Det har jo også, Obey har som brand jo også udviklet sig fra, at det var meget grafisk og all over print og store logoer og nærmest noget af de her grafiske værker, han lavede, der bare var printet på t-shirtsene med Obey nedenunder, så er det blevet mere en sådan reel Cotton Sue kollektion. Ja, den her aktivistiske tilgang har også været forbi Danmark på et tidspunkt. Det har den. Fordi der har han lavet et stort værk ved Jagtvej. Ja. For sådan, hvad hedder det, på enden af gavlen. Ja, der hvor ungdomshuset lå. Gavlen, lige præcis. Og tankerne bag det var selvfølgelig gode. men det blev ikke taget særlig godt imod. Det gjorde det ikke. Og jeg tror, at på samme dag, at det her værk kom op, var der sådan rimelig hurtigt blevet kastet nogle spande med maling op på det. Ja. Fordi at der nok blev taget en stilling til, at han kommercialiserede det, der var sket, med at han kunne få vist hans værk. Ja.
Og det resulterede faktisk også, en ting var, at man vandaliserede værket, men det resulterede også i, at der var nogen, der faktisk opsøgte Shepard og gav ham et par på lyttelapperne. Ja, og man kan faktisk stadigvæk, det er der stadig. Det er der stadig, ja. Vandaliseret, men det er der. Men så højt op, folk ikke kan nå, der er værket der stadig. Ja, så hvis man har lyst, kan man lige tage forbi der og tjekke det ud. Yes. Og han er jo stadigvæk aktiv som kunstner og lavede noget af det største, han har lavet til nu for et par år siden i 19, hvor der blev fejret hans 30 års virke i en stor udstilling, som har vandret rundt i et par byer. Og senest for et par år siden, sidste år, forrige år, lavede han en udstilling, som blev for evigt, om man vil, hvor alting blev målt med laser og genskabt en til en, så man kan opleve udstillingen som en VR-udstilling. Så på den måde er den ligesom blevet for evigt, og så kan man altid hive det her VR-program frem og se den udstilling. For normalt så skifter en kunstudstilling jo position et par gange, så bliver den egentlig pakket ned, og så kan man kun genopleve den på billeder af nogle af de originale udstillinger. Og på den her måde så får den udstilling ligesom lov til at fortsætte for evigt, så længe man har det her VR-program. Ja. Og man kan sige, det er også en måde, han bliver ved med at udvikle sig i takt med, han har jo hele tiden har fingeren på pulsen i forhold til politik og verdensudvikling i sin kommentar i værkerne. Og han ser det her som den næste mulighed for at have fingeren på pulsen og blive ved med ligesom at følge med strømningerne og deltage i det her virtual reality arrangement. Ja. Og i forhold til det kan det være, at vi skal snakke lidt om, hvad hans sådan rigtig store gennembrud i virkeligheden bliver sådan i den almene befolkning og sådan i verden generelt, da han rigtig bliver for alvor et kendt ansigt. Ja, fordi han lavede noget med Obama. Han lavede lignvagtigt noget med Obama, ja. Han lavede den ikoniske rød, engang om denne her, ja. Hvid, blå plakat, hvor der står Hope nedenunder Obama. Lavet i samme udtryk, som han ellers gør på mange af sine ting. Og den blev så brugt som, yes, og den blev så brugt som forside på Times Magazine, Person of the Year, i 2008. Og det baner for alvor vejen for Shepards karriere. Ja. Senest har han gjort det i 20, hvor han lavede Greta Thunberg på forsiden af Rolling Stone. Bum. Ja. Ja, som sagt, så lander der en rimelig stor kollektion, den alt andet. Og der er rigtig mange gode styles. Jeg tror, at vi har haft kig på Bay et par sæsoner nu. Men ja. I forhold til den kollektion, der blev præsenteret her til foråret, så var det for godt til at sige nu kunne nej. Vi ikke holde nallerne væk længere. Nej, så ja, ind og tjek det ud. Der er igen, ja, virkelig fede styles. Ja, der er alt lige fra ja. T-shirts, både med noget grafik og noget nedtonet. Der er nogle forskellige benklæder med mere og mindre fart på. Der er lidt strikvest, meget op i tiden. Der er nogle skjorter. Der er noget sweat. Der er det lidt af hele paletten. Og som sagt, så har der været mange billeder her i løbet af videoen, som lige har vist eller highlightet nogle af de ting, som vi synes, der er rigtig nice for kollektionen, som der ligger der nu. Ja. Hvis man gerne vil vide mere, så er der også en artikel om Obey og Shepard Fairey i vores magasin, som formentlig også ligger i butikkerne nu. Og alternativt kan man tjekke Obeys egen hjemmeside ud. De har et meget, meget stort bagkatalog, man kan orientere sig i. Jeg tror, der ligger ja, op mod 50 videoer fra mange år tilbage, hvor man kan få noget info. Yes. Ja. Alt for i dag. Alt for Obey og Shepard Fairey. Husk at like, del, subscribe. Ja. Subscribe. Så ses vi snart igen. Ses.